Hej, jeg hedder Emma, og jeg går i 1. T, som er en IPØ-klasse. For mig er det rigtig vigtigt at komme ud og gå nogle ture, både i spisepausen og efterskole. Og derfor synes jeg også, det er rigtig rart, at vores spisepause er blevet et kvarter længere. Fordi det gør bare, når jeg er ude og gå med min hund, at jeg lige kan gå det stykke længere og lige få lidt mere frisk luft og gøre mig mere klar til næste lektion. Udover det har jeg også fundet ud af, når jeg kommer ud og går ture i min spisepause, er jeg mere frisk til mine senere moduler, fordi jeg ikke bare sidder og kigger ind i en skærm, men jeg har fået frisk luft. Efter skolen der går jeg oftest med mine veninder. Vi går tit rundt omkring søerne, fordi vi bor på Østerbro. Og jeg synes, det er rigtig rart at gå ture med sine veninder, fordi det gør det muligt at sådan se dem. Nu hvor vi lever under de omstændigheder, vi gør, og vi bliver nødt til at holde de forholdsregler, vi gør, er det en super fed måde at se dem på. Og så igen, når jeg skal komme hjem og skal lave lektier, så den tur, man har gået med sin veninde, det gør bare, at man er mere frisk i hovedet, så når man skal lave sine lektier, kan man være mere koncentreret og få bedre afleveringer lavet.